velkommen alle sammen til dagens webinar omkring konceptet En fremtid uden tomgang. Der har været rigtig god respons efter vores sidste webinar, så vi synes kun, at det var på sin plads at holde endnu et. Ja. Og jeg hedder Trine, og mange af jer kender mig i forvejen. Jeg har været en del af den almene boligbranche i mange år. Først igennem 10 år hos Income, og senere hos EG. Men her står jeg i dag som en del af forretningen V-Connect. Og jeg hedder Flemming, og ligesom Trine, så har jeg også hjulpet den almene boligbranche i nogle år. Blandt andet også med GDPR og webtilgængelighed. Og jeg er også en del af V-Connect. Og tilsammen så har vi en del erfaring, der gør, at vi nu kan arbejde ind i en fremtid uden tomgang. Ja. Men inden vi lige går i gang, Flemming, så er der lidt praktisk, der måske lige er rart at få på plads. Det er der nemlig, fordi når nu at vi har gang i et live webinar, så kan der også i jeres ende opstå problemer med lyd og med billede. Men jeg vil bare anbefale jer at lade være med at sidde og tumle med det og blive frustreret og skrive i chatten, om vi kan hjælpe, fordi det er ikke sikkert, vi kan. Og når vi er færdige med det her webinar, så får I optagelsen, så I kan gense den efterfølgende. Og I skal ikke være nervøs for, at I ikke kan få lov til at stille spørgsmål, fordi vi er stadigvæk tilgængelige for at besvare dem. Og så er der også noget med, at der nede i bunden er en, der hedder mere. Det er 3 prikker med mere, ikke? Jo, der ligger en funktion, der hedder chat, og den skal I bruge, hvis I har nogle spørgsmål undervejs. I skal ikke bruge den, der hedder spørgsmålsfunktionen dernede. Og sidder I på en mobilenhed, så er den også angivet med 3 prikker. Vi stiller også nogle spørgsmål undervejs, hvor I kan stemme. De kommer automatisk op, men har I brug for at finde tilbage til dem, så ligger de også derunder. Så jeg tror, det var sådan lige det praktiske. Men for at I lige ved lidt mere om, hvilken forretning vi er nu, hvad vi er blevet en del af, så starter jeg bare lige med en kort intro, inden vi bliver mere konkrete på selve konceptet. Men V-Connect var en eksisterende e-commerce forretning, og Hey Lemons var et marketingsbureau. Og de 2 forretninger har vi slået sammen under et navn, V-Connect. Og det har vi gjort for at blive en endnu stærkere aktør, både inden for digital marketing, konceptudvikling og e-handelsløsninger. Og det har vi gjort, fordi det giver bare super god mening, at der er samspil mellem ens digital strategi og ens tekniske løsning. Vi sidder primært i Herning. Vi er 25 medarbejdere, og vi leverer IT-løsninger, services og koncepter, der bygger på nogle tværfaglige kompetencer. Det er både inden for dataindsamling og analyse, marketing samt web- og appudvikling. Og alt det har vi også fokus på selvfølgelig compliance og tilgængelighed. Yeah. Vi præsenterer i dag et koncept, som vi har udviklet efter stor efterspørgsel fra vores almene boligkunder. Konceptet er skræddersyet til boligforeninger, men kan sammensættes præcis, som det giver mest mening fra vores forskellige kunder. Det er ikke en one size fit all løsning. Det er ikke en standard løsning, som man skal passe ned i. Det er noget, som vi tilpasser de individuelle forretninger. Ja, for standard, det er måske lidt et farligt ord i det her, ikke? Det er det. Vi fokuserer især på konceptet En fremtid uden tomgang, men kommer også lidt omkring nogle andre elementer. Men vi har den her ambitiøse målsætning om, at vi kan hjælpe jer med en fremtid uden tomgang. Det er måske at sætte barren lidt højt, men vi kan i hvert fald gøre en væsentlig forskel. Konceptet er et rigtig stærkt værktøj til boligforeninger, som gerne vil selvfølgelig reducere de her tomgangsboliger, mængden af dem og perioderne, men også maksimere og effektivisere på deres udlejningsproces. Og måske også lige sætte lidt strøm til de her ellers meget manuelle og tunge arbejdsgange. Ja. Og konceptet er relevant både ved nybyggeri, det er relevant ved mindre eller større renoveringssager eller helhedsprojekter. Det kan også være super relevant, hvis man har nogle afdelinger, der er ved at have lidt tynde eller slidte ventelister, eller man har en, man godt lige vil give et image løft eller en branding fornyelse, så kan det også bruges til det. Men hvorfor er det relevant? Og det er det, fordi at markedet har ændret sig rigtig meget, og man enten kalder det en kamp mod tomgang, fordi det er noget, man skal reagere på nu, eller om det er en fremtid uden tomgang, hvor man reagerer med rettidig omhu. Der var lige knap 4500 ledige boliger i den almene boligsektor i maj 2024, viser en ny statistik fra Landsbyggefonden, og det svarer faktisk til en stigning på næsten 700 ledige boliger i forhold til samme periode sidste år. Så man kan i hvert fald overordnet konkludere, at det er en udfordring, som mange af jer også allerede ved er en realitet, og noget, som der også sættes fokus på sådan generelt i den almene boligsektor.
Der er flere områder og byer, hvor der allerede er meget store udfordringer med de ledige boliger. Og det kan enten være fordi, at udbuddet af boliger i området det er steget, og det kan også være, at der er bygget rigtig mange lækre kvalitetsboliger. Ja. Der er også måske efterspørgsel efter specifikke boligtyper, kan også være faldende. Nu ser vi det faktisk meget med ungdomsboligerne. Men det kan også bare... Men selv måden vi også bruger de sociale medier på, og den måde vi ligesom har ændret vores brugeradfærd, er også noget vi skal forholde os til, og noget vi forretningsmæssigt i hvert fald bliver nødt til at kunne følge med til. Så det kommer vi selvfølgelig også lidt omkring i dag. Ja. Men det er jo bare generelt, at ting ændrer sig lige så stille, ikke? Og vi kunne godt lige tænke os at vide lidt mere om, hvordan ser det ud hos jer. Og det er ikke sikkert, at I ved det sådan 100%, men så er det i hvert fald bare jeres bedste bud. Så har I ønskescenariet, der hedder ingen ledige boliger, og bare synes, det var interessant at se med i dag, så svarer I selvfølgelig bare det. Har I mellem 1 og 30 ledige boliger? Har I mellem 31 og 60 ledige boliger? Eller har I mellem 60 og 90 ledige boliger? Tak for jeres besvarelse. Vi er en gruppe virksomheder, der er gået sammen for at se, hvordan vi bedst muligt kan hjælpe jer med en fremtidens omgang. Og det har vi gjort, fordi at sammen er vi bare stærkere, og for at skulle kunne gøre en forskel på en udfordring af den her størrelse, så er det altså ikke bare et lille quick fix. Der er mange mulige tiltag i gang ude hos jer hver især. Det er alt fra boligsammenlægninger, større og mindre renoveringer, huslejenedsættelser osv. Og her er konceptet en fremtidens omgang nemlig også et rigtig stærkt tiltag. Det kan måske være lidt nemmere og hurtigere at implementere end mange af de andre tiltag, vi kigger ind i, og det er måske også noget, der er værd at tage med, når man går med overvejelserne omkring at sætte det i gang. Der er 3 ting, som vi mener, der er vigtigt at adressere, hvis man skal komme tæt på det her mål en fremtidens omgang. Og den ene det er, at I skal kende jeres forretning, og I skal kunne sælge jeres produkt, og sidst, men ikke mindst, så skal I kunne optimere på jeres processer. Og kigger man ind i den første med at kende sin forretning, så har vi et super stærkt samarbejde med Cognitech, som mange af jer måske allerede kender lidt i forvejen. De er rigtig dygtige til at hjælpe med at skabe et datagrundlag, så man kan træffe sine beslutninger ud fra. Og med alle de data, som I har til rådighed, så er der altså stor potentiale til, at I kan udnytte dem til at skabe viden om konkrete indsatsområder, men også lige så vigtigt, at man kan måle på, at den indsats, man gør, faktisk giver den værdi, man gerne vil, eller det ønskede resultat. Ja, og det er det her, jeg er fan af, fordi nu skal vi ikke længere føle med maven. Nu har vi nogle fakta, ikke? Og så optimere jeres processer, der er det især her 3XD og NTI, de fokuserer. Og det går ud på lidt, at hver gang vi kan optimere på jeres processer, ja, så efterlader vi plads til, at I enten kan øge jeres certificering, eller I kan udvikle jeres forretning. Og om andet, så er det i hvert fald ikke noget, der påvirker jeres husleje negativt. Og huslejen er også ved at være et konkurrenceparameter, når man kigger ind i de business cases, som de private nævner. Og i forhold til at få solgt jeres produkt, så kan man sige, at for mange af jer, der er tiden løbet fra det marked, hvor man bare kan sidde og vente på, at der kommer en underskrevet kontrakt tilbage, og så er alle jeres boliger lejet ud. Så vi bringer områder som 3D-animering, omnichannel, lead-generering og opsøgende salg i spil for at nå den her målsætning, i hvert fald sådan lidt fra salgssiden af. Og det er også det forretningsområde, som vi vil fokusere på i dag. Og nu skal vi være opmærksom på, at selvom vi siger forskellige forretninger, så vil det stadigvæk være os, der er bindeledet. Vi er tovholder på konceptet, så der er et sted, man skal forholde sig og henvende sig til. Nu nævnte du lige netop de her nye metoder og kræver nye redskaber og forretningsgang, ikke? Og man kan sige, når vi taler ind i det her en fremtid uden tomgang, så er vores tilgang til det, at vi ser jeres boliger som et kommercielt produkt, der skal sælges til nogen, der er interesseret. Og med al respekt, fordi vi har jo også talt med boligselskaber i et par år efterhånden, Trine, vi har jo fuld respekt for, at der er anciennitet og venteliste, og der er en kultur. Men kulturen, og det startede Trine jo også med, da vi startede webinaret op, den har jo selvfølgelig også ændret sig lidt, også med opfattelsen omkring almene boligselskaber og forståelsen for det. Men det vi kigger ind i med den her projekt, det er, at vi vil behandle interesserede som leads, altså potentielle købere til jeres produkt, på samme måde som vi gør i en kommerciel webshop, når vi skal sælge gummistøvler, eller biler, eller dørmåtter, eller hvad det nu ellers skal være. Og det vi gerne vil, det er at indhente dem, der er interesserede,
med nogle marketingdiscipliner, nogle af de fine ord, som Trine hun talte om tidligere. Så vil vi behandle de her leads, således at de får de informationer, de vil have, og sandsynligvis ender ud med at skal have en bolig hos jer. Så hele vores tilgang, den er blot kommerciel, og vi går lidt væk fra den her idé om, at vi sådan lidt inaktivt kan vente på, at brugerne de selv kommer ind på jeres side, selv får udsøgt, hvad de vil, og det kan være boligtyper, det kan være områder, og selv ligesom aktivt skal sige, at nu er de interesseret. Vi vil gerne kigge ind i, hvordan kan vi skubbe til dem, der er interesseret. Og det er det, der er vores tilgang i den her. Vi arbejder med 4 konkrete elementer i det her projekt. Den første, det vi kalder 3D-boligudlejning. Og det her element, det går ud på, at vi kan visualisere over for kunden, hvad det er, de kan bo i, eller hvilket område de kan bo i. Så det er afdelinger og boligtyper. Ikke? Ja. Vi kalder det også for en konverteringsparameter. Det vi mener, det er, at jo mere vi kan visualisere på samme måde, som hvis vi skal se en bil indvendigt for at se, hvilket betræk og hvordan rettet det ser ud, jo større incitament er der til at vil købe produktet. Det andet element, vi har, det er det, vi kalder kampagnesider. I marketingterminologi igen, der vil vi kalde det en konverterings- eller en optimeringsside, hvor vi gør det, at vi koncentrerer os målrettet om at fortælle om et emne, som enten kunne være et nybyggeri, eller et område, eller noget andet. Og det vil sige, at vi koncentrerer os kun om at fortælle og få de brugere, der er på siden til, og det kunne være at tilmelde sig en liste, således vi har noget marketinggrundlag at arbejde videre på. Ja, vi har ikke en hovedside, hvor man både skal omfavne sine medlemmer, og sine lejere, og sin bestyrelse og andre lokale aktører. Vi kan forholde os til den ene historie, som vi gerne vil bringe ud. Det er nemlig rigtigt. Og så har vi det tredje element, som vi kalder marketing automation. Marketing automation går simpelthen ud på, at vi sådan på baggrund af både adfærd og kommunikation kan nå ud til de rigtige mennesker på de rigtige tidspunkter, med nøjagtigt det, de søger her og nu. Og så den aller sidste, og den var Trine også lidt inde i med Cognitech, det er, at vi har et analyseelement for ligesom at danne grundlag for, hvor er det, vi skal gøre en indsats hen imod, og hvordan ser det ud lige nu, og hvis vi skal optimere på noget, hvad skulle det så være? Fordelene ved de her elementer, de her 4 konkrete elementer, vi arbejder med, det er, at vi for det første får optimeret på salgsprocessen, og så får vi forstærket den her kommunikation til de rigtige mennesker, og som er målrettet lige nøjagtigt, hvad det er, de har behov for. Og så er der også en intern fokus på konvertering af tilbud, fordi I vil også skulle ses tilbage og tænke over, okay, hvordan håndterer vi så det her for at være lidt mere aktivt? Yes. Når vi så er flere, 3XD, NTI og Cognitech og VConnect, så favner vi også en rigtig stor, hvad kan man kalde det, en bredde? Eller, ja. Altså i stedet for at måske lidt isoleret set har kigget på, hvad er det min hjemmeside, den kan gøre for mig, og hvad er det her 3D-visualisering kan gøre for mig, hvad kan mit marketingsbureau gøre for mig, så kigger vi på det som en helhed. Og i dag har vi valgt at fokusere på de væsentligste kompetenceområder lige i forhold til en fremtid uden tomgang. Og så kan vi sammensætte det meget individuelt, som jeg også nævnte til at starte med, så det passer til jeres forretning. Så det kan godt være, at det lige ser lidt stort ud, men der finder vi ud af, hvad det er, der er interessant at bringe i spil for lige nøjagtigt jer. Ja, og det jeg gerne vil sætte et punktum ved den her, det er fordelen, det er, at når vi taler om sådan et projekt som her, det er, at vi hele tiden holder momentum, og at vi hele tiden holder øje med, at vi er i gang med det her projekt, og det er det, vi kan, når vi kigger ind i alle de her elementer. Ikke? Og for at det bliver lidt mere håndgribeligt, så har vi taget 2 cases med til jer i dag, som viser, hvordan konceptet det dækker 2 forskellige behov. Den første det er en præsentation af et nybyggeri, og den anden det er med udfordringer på eksisterende boligtyper. Så se med her. Den første case er for et nybyggeri, hvor vi både fokuserer på markedsføringen af byggeriet, men også fokuserer på at starte udlejningsprocessen så tidligt som overhovedet muligt, allerede før projektet står færdigt.
En indbydende og informativ kampagneside er en essentiel del af jeres udlejningsproces. Og her er et eksempel på en kampagneside for et nybyggeri. På kampagnesiden er det muligt at præsentere byggeriet og den kommende afdeling med salgsmateriale, beskrivelser, billeder og videoer, så vi viser afdelingen fra den bedste side. 3D-udlejning er en unik måde at fremvise boligerne og byggeprojekterne på, så jeg har mulighed for som potentiel lejer at danne mig et overblik over boligerne i afdelingen. Er jeg interesseret i en bolig eller flere boliger, kan jeg nemt og hurtigt samle dem og sende ønskerne afsted til boligselskabet. Kampagnesiden er til formål at informere og tiltrække potentielle lejere, men samtidig samle interesserede, så vi kan holde momentum i deres interesse igennem vores marketings automation, som Flemming han kommer ind på senere. Som et understøttende element til vores kampagneside er vores 3D-visualisering, hvor man som potentiel lejer har mulighed for at se, hvordan den egentlige afdeling kommer til at se ud, når byggeriet står færdigt, og hvordan kommer boligerne til at se ud. Med 3D-visualisering kommer selv den mindste detalje til liv, og det giver den kommende lejer en god oplevelse af helhedsfølelsen i boligen, som man ikke kan opnå med en traditionel plantegning. Når man ser visualiseringen, får man en levende følelse af at stå i lejemålet, og man kan se boligen fra alle vinkler. Det giver en fornemmelse af både dimensionerne, rummeligheden og indretningen af boligen. De digitaliserede boliger indeholder standardmøblering, materialer, gulve, klinker, fliser osv., så den kommende lejer har en realistisk fornemmelse af boligen. Med 3D-visualisering kan man præsentere boligen på forskellige platforme. På det her eksempel har jeg vist det fra kampagnesiden. Det kunne også være i brug fra hovedhjemmesiden eller Facebook-annoncer osv. Mens traditionelle metoder til at fremvise en bolig kan være tidskrævende, blandt andet ved fysiske fremvisninger, er det her faktisk en meget omkostningseffektiv måde at fremvise sine boliger på. Samlet set kan brugen af 3D-visualisering øge effektiviteten, men samtidig er det også et super stærkt salgsparameter. En anden case kan være samling af for eksempel en udvalgt boligtype, som man har udfordringer med, hvor man kan fokusere på en samlet fortælling om for eksempel det at bo i en ungdomsbolig. Her kan jeg som ungdomsboligsøgende blive inspireret til at finde oplysninger om netop det at bo i en ungdomsbolig, alt målrettet lige nøjagtigt mig og min potentielle situation. Det kunne også være en kampagneside, som samlede flere bygge- eller renoveringsprojekter, andre boligtyper eller eksisterende afdelinger. Det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Men udover den visuelle del, som jeg har præsenteret, er der også andre elementer i spil. Og siden vores sidste webinar har vi arbejdet rigtig meget med vores visualiseringer. Det er alt fra virkelighedsfølelsen og detaljegraden til møbleringen, og det vil jeg bare lige vise jer et par eksempler på her. Så det her, det er sådan, vores nyere visualiseringer kommer til at se ud. Så er I opdateret, hvad der i hvert fald lige sker på den front. Men inden vi går videre, så kunne vi godt tænke os at få jeres feedback på, hvilket projekt eller behov, som en fremtid uden tomgang vil give mest mening for hos jer. Eller hvis I sidder med en idé om noget, som vi ikke har været omkring i dag, som det kunne være relevant for, så må I meget gerne give os den feedback. Og den afstemning, den starter vi her. Kunne konceptet ved en fremtid uden tomgang være relevant for jer i forbindelse med et nybyggeri eller flere nybyggerier? En eksisterende afdeling med få på ventelisten? Rebranding af en afdeling, med helhedsplaner, renoveringer eller etaperenoveringer, eller generelt bare grundet hård konkurrence på markedet. Marketing og marketingdiscipliner er selvfølgelig en stor del af det her projekt, fordi vi vil gerne have kunder i vores butik, og vi vil selvfølgelig gerne have dem til at lægge noget i vores varekurve. Så noget af det vi gør, det er, at vi arbejder med alle marketingdiscipliner, som kan være relevante i jeres tilfælde. Det kan nemlig også være forskel fra boligselskab til boligselskab. Det der er vigtigt, det er, at I kan have rigtig mange forskellige besøgende inde på jeres website. De kan komme ud fra jeres sociale medier. Det kan være, at de har søgt på lejlighed i den by, som I bor i. Og det vi rigtig gerne vil, det er, at vi vil gerne opfange dem, eller fange dem, som har rørt ved jer, altså vi taler berøringspunkter her, som har været inde og kigge på jeres side, fordi I har noget, der er interessant. Så det vi gør, det er, at når vi arbejder med marketingsdisciplinerne, så gør vi en indsats, om det er på søgeord, eller om det er på annoncering, eller bare indhold generelt.
Det vi gerne vil med det er, at vi vil gerne skabe trafik. Vi vil gerne have, at der er endnu flere, der kommer ind. Fordi når de først er inde, så har vi mulighed for at få dem samlet op og kigge på deres adfærd og skubbe dem, eller vi kalder det nudging. Vi skubber lidt til dem, så de lægger jeres produkter i varekurven. Vi vil gerne gøre det organisk, og organisk, det skal forstås på den måde, at det indhold, vi laver, det er noget, der er relevant i forhold til det, de søger på. Så det vil sige, at det er ikke bare en annonce ude på Facebook eller en busreklame. Vi vil rigtig gerne lave noget indhold, som dækker den problemstilling eller det behov, som de potentielle kunder i jeres butik, de søger på. Så er der den væsentligste ting i den her, og det er noget, der i hvert fald også ligger mig på hjertet, det er vedholdenhed. Vi laver ikke bare en post med jævne mellemrum, fordi det er simpelthen ikke nok. Det er ikke nok lige at lave en post på Facebook. Vi er nødt til at være vedholdende. Vi er nødt til at have en plan og en strategi for, hvad det er, vi vil fortælle, hvor det er, vi gør det hen, og så gør det igen og igen og igen. Det er vedholdenhed, eller som Trine også siger, kontinuerligt. Ja. Og det er det, vi er skarpe til, og det er det, der er en del af vores marketingindsats. Marketing automation, det er også en del af marketingdisciplinerne. Og lige netop det her, det er nok noget af det, der ligger mig allermest på hjertet. Det er her, min passion er, og det er faktisk her, vi kan gøre en rigtig stor forskel. Fordi når nu, at vi skal røre vores kunder, så taler vi om, at vi skal røre dem 8-12 gange, fra de har været inde og kigge på vores site, til at de rent faktisk gør det, som vi gerne vil have dem til. Og det kan jo kræve en masse manuelt arbejde. Men det vi kan gøre med marketing automation, det er, at vi kan sætte en masse forskellige processer op, som er baseret, eller det vi kalder trigger, altså det er baseret på, hvad vores potentielle kunder de gør. For eksempel, et eksempel kunne være, I har en bruger, der er inde og kigger på jeres side og kigger på boligstøtte for eksempel. Vi ved nu på det her tidspunkt, at den her person er interesseret i boligstøtte, så for at vi ligesom kan dække det her behov, som vedkommende har, så kan vi automatisk, fordi vedkommende har været inde og kigge efter det, sende en video eller en mere detaljeret beskrivelse af, hvordan man søger boligstøtte. Marketing automation fritstiller en masse manuelle opgaver og arbejder weekend og jul, og når vi alle sammen går på sommerferie. Det er 24/7, og det er en del af det, at vi kan gøre det vedholdende. Det bliver aldrig nogensinde personligt, når vi kører marketing automation, fordi alt, hvad vi sender ud, det er relevant i forhold til det, som brugerne har været inde og kigge på. Ja, det bliver aldrig upersonligt. Nej, det bliver aldrig upersonligt. Det var det rigtige ord at bruge til det. Og så er det adfærdsbestemt. Det vil sige, at vi handler og informerer udelukkende på baggrund af det, som vores potentielle kunder de kigger efter. Og så har vi jo selvfølgelig også en mulighed for at berige dataerne. Fordi alt efter hvad det er, at de gør det ude på jeres website, og hvad det er, de kigger på, så kan vi faktisk lave sådan nogle tags. Altså vi kan inde i systemet, der kan vi fortælle, hvad den her person er interesseret i. Så hvis de for eksempel har kigget 3 gange på en 3-værelseslejlighed, så har vi mulighed for at sætte de informationer på kontaktpersonen inde i det her system. Så det vil sige, at vi kan blive endnu bedre til at vide, hvad det er, den her person er interesseret i. Så det var lige lidt omkring. Ja, og man kan også sige, at det er det, der gør, at det også adskiller sig lidt fra den her traditionelle måde at skrive sine nyheder på. Nogle siger også, at det minder da lidt om vores nyhedsmailmodul eller et nyhedsbrev, men det er jo bare det, der gør, at det adskiller sig, fordi vi sender det til brugerne, vi er relevante i forhold til det indhold, vi sender med, så det er ikke en traditionel nyhedsmail, det er triggerbaseret kommunikation. Det er nemlig rigtigt. Den næste ting, som vi så kommer ind i, og det var også en af vores 4 elementer, nemlig analyse, det er faktisk en rigtig vigtig del. Og det er det, fordi når nu at vi laver en indsats, så skal vi se, om det batter. Når nu at der er noget, der ikke batter, hvor er det så, vi skal sætte ind henne? Men det vigtigste af alt, det er også, at vi er enige om, hvad det er, vi skal nå. Så når vi taler mål og konverteringer, så er det noget med, at vi sætter nogle mål til, hvor mange opskrivninger er det, vi vil måle på, hvor mange udlejninger, eller hvad det nu kunne være. Vi vil altid have nogle mål, vi skulle kunne følge op på. Og når vi taler analyse og opfølgning, så vil vi rigtig gerne kunne arbejde ud fra mål og hvilke konverteringer. Vi vil rigtig gerne kunne analysere på baggrund af tal, og vi vil rigtig gerne kunne, i hvert fald når dagen er omme, se om den indsats, vi har gjort, faktisk også er det værd, altså udgift og udbytte.
Når vi snakker data og analyse, så er der jo selvfølgelig de traditionelle tomgangstal, som man har brug for, men det er også især på den her website og adfærdsanalyse, eller adfærdsdel, at man har brug for sin analyse. For de penge, vi bruger på den her annonce, giver det faktisk det udbytte, som vi vil kunne forvente. Så der er ligesom to vinkler af den, og nu vil vi lige prøve at vise jer et eksempel på både web- og adfærdsanalysen, og så også selve tomgangsanalysen og fraflytningsanalysen. Det er nemlig rigtigt, fordi når I nu har et website, og der er en masse besøgende, hvad er det så, de kigger på? Hvilke søgeord er det, at de er kommet ind på? Her kunne man for eksempel også gøre en indsats. Og generelt, hvor mange besøgende har vi på de sociale medier? Hvad har vi brugt af økonomi på annoncer på sociale medier? Og ikke nok med det, men hver gang, at vi har haft en besøgende inde, som klikker på en annonce, hvad har de så også kigget på? Så det, der bare hedder almindelig adfærd på jeres website, det gør vi helt konkret ved, at vi har et dashboard, hvor vi kan følge med i det fra dag til dag, eller fra time til time. Og udover web- og adfærdsanalysen, så har vi selvfølgelig også den del af Bolig BI, som handler om tomgang og som handler om fraflytning. Og her er et eksempel på, hvordan sådan et dashboard det kunne se ud. Og dashboardet i sig selv giver et meget hurtigt overblik over de her forskellige nøgletal. Men en dashboard kan også levere data i den her realtid, hvor mange vi har jo vores rapporter, som vi kan få en kollega til at lave til os, men et dashboard kan dække og erstatte 100 rapporter, som vil være forældet dagen efter du har lavet dem. Og det er generelt super vigtigt, så man kan spotte både hvilke afdelinger og boligtyper er der største udfordringer med, men det er jo også nogle tal som gennemsnitlig alder eller tendenser, som er super relevante for at kunne planlægge den her indsats korrekt. Det er også, hvad for nogle personer er det, vi har kommunikeret til og behandlet, og er de faktisk blevet lejere, og blev den lejlighed lejet ud, som vi havde lagt en plan for, og hvordan. Så det er faktisk helt ude i de her scenarier, hvor vi kan finde ud af, de små ting, vi har gjort, virker det, men det er selvfølgelig også det her overordnede billede. Vi har været ude og vise det her til en masse boligforeninger, og lidt fælles for dem alle, det er jo, at de synes, at det er super, super lækkert værktøj, og der er stor begejstring for det. Men vi får også sådan nogle kommentarer, som måske er lidt provokerende sagt, men vi kan jo ikke have en forretning, uden at vi har det her grundlag, og kan vi få det leveret på mandag? Det er måske, så hurtigt er vi alligevel ikke. Men de her dashboards er bare super vigtige. Her er et eksempel på, hvordan dashboardet det ser ud for fraflytninger. Og igen, du får det her hurtige overblik, både på din tomgang og på dine fraflytninger, og på alle de her forskellige indsatsområder, som man kan gøre. Det er jo muligt at danne sig et overblik på alle de fraflytninger i de forskellige afdelinger, boligtyper, og også de økonomiske forhold, der gør sig gældende. Dashboardet giver også mulighed for at se, hvor mange af de fraflytninger, vi har haft, har været interne fraflytninger. Det er jo også super interessant at kigge ned i. Vi kan også fokusere på, eller det gør i hvert fald, at vi kan fokusere på, om vi faktisk skal gøre en indsats her. Fordi er det interne flytninger, vi gerne vil højne, fordi der er for mange, der faktisk flytter ud af selskabet, så kunne det jo være, at vi skulle lave noget kommunikation, som var målrettet vores eksisterende beboere, for at se, om vi kunne flytte dem internt, før de i hvert fald flytter ud. Ja, og jeg tror, hvis jeg må knytte en kommentar til det, fordi nu kommer du også med nogle rigtig gode idéer og indspark, jo ikke også? Og man kan sige, at når man kigger på tal, så kan det måske også være svært at tænke, hvad kan jeg bruge det til? Men nu nævner Trine nogle ting her, og jeg tænker, Cognitech garanteret også har nogle indspark til, hvilke tal man kan kigge på i forhold til de her nøgletal. Det er det helt sikkert, og et eksempel, som det her faktisk er brugt til, det var at spotte en afdeling, som hvis gennemsnitlig alder var stigende, og boligselskabet vidste udmærket, at de her boliger, det var faktisk ikke tilgængelighedsboliger. Så ved at de havde de her data til rådighed, så kunne de faktisk se, at nu er vi ved at ramme en gennemsnitlig alder, der gør, at nu skal vi gøre en indsats, for at de her kan blive flyttet til en afdeling, som matcher deres behov bedre. Så der gjorde de faktisk en indsats for at få dem her flyttet. Det var noget, som man måske ikke kunne have spottet på en rapport eller med en mavefornemmelse. Så der er de her tal bare super vigtige. Så lige sådan for at opsummere, så er vi kommet omkring de 3 områder, som vi mener var væsentlige at arbejde med, eller i hvert fald forbedre forudsætningerne for, hvis vi skulle have en mulighed for at skabe de her ønskede resultater. Vi bringer forretningen tættere på med det her med kendt din forretning. Det gør nemmere at følge op på sine tomgangstal og følge op på udviklingen af de tiltag, vi arbejder med, virker det, vi laver. Vi styrker også salgsmuligheden af jeres boliger igennem det her stærke salgsmateriale, både kampagnesiden og 3D-visualiseringen. Og vi optimerer på jeres interne processer fra første berøring med de potentielle lejere, igennem hele udlejningsprocessen,
og styrker jeres automatiserede og eksterne kommunikation. Så alt det samlet i et koncept. Det var faktisk dagens webinar, Flemming. Vi har både haft afstemninger igennem, der er kommet på få spørgsmål, vi skal svare på, men alt i alt, så tror jeg faktisk, vi har været igennem det hele. Ja, og jeg tænker, hvis der nu er nogen, der kommer til at tænke på et eller andet, eller gerne vil stille et spørgsmål efterfølgende, eller tænker, at jeg vil gerne have en uddybende snak, så lad os tage den på mail eller på telefon. Ja. Endelig. Super. Ja. Jamen, så siger vi bare tusind tak og god dag. Hej.